Det her er Baldur, og når man skal lave sundhedstjek på en hest, er det vigtigt at se på hesten i helhed til at starte med. Man kan blandt andet se, om den har for lange hove, eller om den har nogle yndinger i pelsen. Man kan blandt andet også mærke med hele håndfladen, og man kan mærke ribbenene. Kan man det, så er han for tynd. Kan man ikke det, så er han lige en tand for tyk. Godt. Det næste man gør, er at mærke på hestens ben. Er der nogle buler, et eller andet, der ikke er, som de skal være. Tager man hånden op, tjekker, ser hånden fin ud, er der eventuelt tegn på sur stråle eller mug eller noget. Man kan også eventuelt se, om den trænger til at blive skoet. Ja, det næste vi skal, det er så at tjekke, om hesten kan se noget. Og det gør man ved sådan at tage hænderne hen her foran den, og se om den bevæger sig, eller giver tegn på, at den godt kan se. Det gjorde den, så fordi den blinker. Og så tjekker man dens hørelse ved sådan at lave lyde omkring det. Og så kan man se, at ørerne de følger lydene, så han kan også godt høre noget. Og nu går vi videre til tænderne. Og man kan blandt andet se på en hest, jo ældre den bliver, at tænderne går længere og længere op. Normalt vil man bruge en mundspærre til det her og en lygte, men det er ikke lige nogle rummet, vi har i dag. Men jo længere tænderne går op, jo ældre er hesten. Okay. Noget andet man også kan tjekke, for at se om tænderne er fine, hvilket de er på ham her. Det er en god idé at tjekke efter spidser, så han ikke kommer til at skære sig, hvis han nu spiser. Det kan være meget svært for en hest. Nu skal vi så tjekke om hestens smidighed og se om han er fleksibel. Og man starter med sådan, for eksempel med sådan en hovting og kører den her, for at se om han sådan giver sig lidt. Det kan man ikke se på videoen der, men han går lidt mod den ene side. Og det samme gør man sådan her under maven, for at se om han sådan løfter sig lidt op. Og det gør ham her så også. Så skubber man sådan lige hernede, for at se om han kan bevæge sig. Og sådan sin smidighed, lyste stille hest. Og det er han også. Så han er i hvert fald en rigtig fin hest i forhold til smidighed. Ja. Det næste man gør er så at longere hesten for at se om den kan bevæge sig, om den er rengående på alle 4 ben. Ligesom vi kan se her i baggrunden, så er det Kira, der har gang i Baldur. Baldur går rigtig fint i longen, og man kan se, at han ikke trækker på nogle af benene. Han går godt og har en god takt. Det Louise står og gør ved hesten lige nu, kaldes en bøjeprøve. Man bøjer hestens ben og holder den sådan i 1 minut. Med det samme man slipper hestens ben, skal man få den fremad, så man kan se om den eventuelt er halvt. Det gøres på alle 4 ben. Her ses hestens bevægelser tydeligt, og det er nemt at se, at den træder fint ned på alle 4 ben. Det vil altså sige, at den ikke er halvt. Ja, så er vi kommet til evalueringen af hesten. Og Baldur han ser ud til at være en rigtig fin hest. Han kan høre og se, og han er ikke for tyk, og han er smidig. Så der er ikke noget at sige andet, end at han måske godt kunne trænge til at blive beskoet. Det kunne godt være, at den skulle til at skiftes. Men det er sådan set det eneste. Ellers har han en rigtig fin hest, og han kan sagtens rides på alt det der. Han er bare dejlig. It's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go.